Jeg hedder Emil, og jeg går på HNE, Helgenæs Naturefterskole. Og så er jeg jo på fiskelinjen. Der er mulighed for at fange en masse forskellige fisk, fordi vi bor 10 meter fra havet af. Der er masser af havørreder, og du kan fange skrubber og kysttorsk, alt hvad du har lyst til. Hver torsdag og fredag så har vi en masse timer, hvor vi er ude at fiske. Nogle gange så tager vi ud til Kolding-Sund-kanalerne, og så fisker vi havørreder i åen. Og så andre gange, hvor vi ikke gider ud at køre, så går vi sgu bare ned til stranden, og så kaster vi ud og hygger os, og så fanger vi nogle havøreder. Det behøver ikke altid være så seriøst. Så støver vi blink og binder fluer og hygger os og har nogle lektioner med det og ser havørredens hemmeligheder og sådan noget. Man kan ikke sådan sige, at der er én ting, der er fedt. Det er sådan masser af ting. Naturen, landskabet, vennerne, fiskeriet, alting. Man er faktisk sådan lidt isoleret på den gode måde. Altså man kan ikke bare gemme sig bag en skærm og så bare sidde og stinke. Man bliver sådan tvunget til at være med, og det ender bare med et sindssygt fedt resultat og har nogle fede dage sammen.